Hej og velkommen til. Så er Wonder Woman sgu også ankommet. Og hende kender jeg godt lidt. Jeg har set filmen. Jeg ved ikke, om det er mere end en. Jeg har set den første, hvis der er mere end en. Jeg ved, hun er en eller anden Amazonenkriger, kalder de det vest, og hedder Diana. Og så lever hun på sådan en ø, med, hvor der kun er kvinder, og så skal hun ud i verden eller på et tidspunkt, og så møder hun mænd. So exciting. Ej, det var en udmærket film, hvis jeg husker rigtigt. Det er lidt lang tid, jeg har set den. Men er der overhovedet, er der snart nogen, der, jo, der er nok mange, men er sådan, at de populære superhelte, er det ikke lige før alle sammen er her nu? Spider-Man mangler måske. Er der andre? Er Superman, Batman, Aquaman. Jeg glemmer sikkert nogen, åbenlyst nogen, men jeg føler, de er ved at være her alle sammen. Det er også nice nok, men ja, måske nogle sådan mere originale superhelte kunne også være meget fedt at få, i stedet for det her, selvom. Altså Wonder Woman er ikke så gal, men der er mange af de andre, der hvor jeg sådan tænkt sådan lidt. Så hvad skal jeg bruge det til? Green Arrow og alle de lille med. Så der er nok mange, der godt kunne lide serien. Hun den er stejlet meget fed. Harley Quinn er det selvfølgelig også, det er rigtigt. Jeg kan lige se dem her. Batman. Hvor var de andre? Det var dem her. Ja, der er mange, hvor jeg sådan ikke kendt i det der DC. Nej, ikke DC. Marvel Universe der. Men, der var også en kap med Jane. Den har taget af, fordi den er lidt stor. Og lidt af det med alle kapper, de fylder bare så meget, og så er det sådan lidt træls at spille med. Så den har jeg taget af, og så var der en anden style til en også, hvor hun lidt mere armor på. Men jeg synes, at den var noget federe. Så kan jeg ramme noget i dag? Det kunne jeg ikke i går. Eller i forgår, sådan noget det var. Sidst jeg spillede i hvert fald. Jeg prøvede at bruge den her i går. Det virker til, at altså, jeg har set nogen på Twitter, der har åbnet, altså, hvor de så har brugt alt 10 gange, og de kun har fået en Propifier. Wait. Okay, så det er ikke 100%, men der er meget stor chance for at få en Propifier. Nå, den er hvid. I er veldig vejt. Pussy. Det er det hyggeligt nok, det her. Jeg vil ikke starte en fight, og så bare gøre sådan der. Hvad fanden er det for noget? Åh, den der. Jeg har noget lidt irriterende, synes jeg. I'm out. Det forventer han ikke. Jørgen. Nu skal jeg lige væk. Men jeg starter selv ikke fighten, så må man godt. Fuck. Fuck. Ah! Vi har fight med hinanden, hvorfor? Hvad fanden? En gang mere. Let's go. Jamen, det er ikke min skyld, jeg spiller. Blame Fortnite. Jeg er heller ikke fan af dem. Wait. Round 3? Okay. han hedder mig. Fuck, er der mange mats, dog. Det er smart. Langt siden jeg har stået en kont. Jeg ved ikke om han fik, jeg tror Rick fik ham der. Som jeg mobbede. Jeg tror at Legit han havde en fuld match. Det var lidt voldsomt. Kom, jeg har lige lyst til at prøve en RPG. I am a cunt. Det jeg godt kan lide, hvis jeg er fred. De er pisse irriterende, men det er også lidt sjovt det med. Jeg står og skyder på ham hele tiden. Han ved ikke, hvor jeg hen. Så løber han direkte hen til mig, for han tror, han er i sikkerhed herovre. Nej! Ah, oh, dang it. Ah, det er også, det er også valut for tils, men den sådan kan det var det game der. Men det er en god start. Det går den anden. Og han lige ved noget. Okay. Nå.
Ja. Det er ikke så meget Wonder Woman style, som det er bare ninja style. Men ja, jeg synes sgu det er sjovt. Jeg elsker, når man kan være sneaky. Og specielt nu, hvor der er så mange items, så alle løber ikke rundt med de der recon scanners. Det jeg går lige. Jeg tror, at grunden til, at jeg havde så meget på min start, de er stadig træls, men det er fordi, der er ikke så mange forskellige items, man kunne have med. Så folk har som regel plads til en, og så spammer de den bare. Jeg ser den, ham der, der kom nummer 3, han havde en. Men ellers så tror jeg ikke, jeg så en i det game der. Så man ser dem ikke så meget, som man gjorde før, hvilket er meget rart. Lasert. What the f... Okay. Jeg kan danse. bare hvis man var i tvivl. Fyr mig! Kom nu! Tak. Oh my god, ikke igen. Åh, tak. Den har det lidt stramt, Sean. Bam. Og snavset er væk. Men snavset er min PlayStation, fordi... Det er en PlayStation skin. Som jeg har det også selv, men stadigvæk. Holy shit, han ramte altså godt, ham der. Yep. Det var... Jeg kan bare ikke bygge her. Jeg kan ikke bygge her. Hvor fanden kan jeg ikke bygge en væg her? Okay, det er random. Der er ikke noget i vejen, jo. Ud over asfalt. Ah, okay, sorry. Hvorfor kan man ikke bygge en væg her? Hvad fuck? Det giver jo ingen mening. Det virker som om i dag, at alle blå bowls og blå ARs og så videre, at det er en suppressed version, hvor i går det var sådan lidt 50-50. Og måske bare, de har glemt at... Ændrer det helt, eller så vil det ikke ændre det sådan for meget på én gang, at man lige skulle... Nej, det gælder ikke nogen mening. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg føler bare ikke, at jeg har set nogen normalt blå AR eller sådan noget i dag. Bam! Jeg hygger mig stadig meget med den sniper, det må jeg altså bare sige. Ah, der er normalt skar. Nå, den vil jeg faktisk gælde okay, så. Eller hvad? Ah, jeg kan faktisk godt lide det der med at være sneaky. Det er meget mig. Hvad med sneaky woman? Altså skinnet. Er faktisk meget maskulin i virkeligheden. Eller noget. Bang! Hvor kom det fra? Man ved det ikke. Ej. Han er bange nu. Ah, han har set mig. Ui! Ved du hvad? Efter ham! Bip. The three times, let's go. Ej, det kan altså noget. Jeg er stor fan af den. Det er, jeg ved godt, der er nogen af jer, der hader på spørgsmål. Jeg kan godt lide den. Så vi gætter bare ind, så ser vi, hvad der sker. Det virkede. Dagen, det ikke virker. Oh, fuck. Nej, hvorfor er der vinduer og sådan noget? Og så er der alle de der kanter, hvor man ikke kan fucking bygge. Altså, hvad? Oh my god. Ej, det er et lortsted fight, jo. Hold op. Ej, der blamer jeg spillet. Der havde jeg faktisk rigtig godt gennem. Jeg snipede alt og alle. Og så sker det der, for man ikke kan bygge flere steder. Hvad fuck? Det forstår jeg så. Jeg brokker mig mange ting. Men det, altså... Når Fortnite, det handler om at skyde og bygge. Hvorfor er det så, at der er steder, man ikke kan bygge? Det forstår jeg ikke. Hvordan de kan fikse det nu. Der var meget problem med de agency i sin tid. Men de der baser der, der er godt nok også mange væg, man ikke kan bygge ved. Og så den der bro, hvad fuck? Altså det er jo så ikke noget, der gjorde noget overhovedet, fordi jeg var ikke rigtig fejl. Eller det var jeg lidt, men du efter. Altså hvorfor kan man ikke? Altså det giver bare ingen mening. Det gør det ikke. Opløb han af. Det han troede, det var Mads. Ej, det er lidt sjovt. Fuck. Det er rigtig, jeg havde det her.
Hvad fanden laver jeg? Hvad er det her? Det var der aldrig nogensinde nogen, der så det der. Det var bare... Åh, jeg lige skulle drikke en mini mere. Wonder Woman style. Det skal være skoft. Er det? Jeg ved ikke, om han begyndte at pikke. Jeg ved ikke, om han tænkte, at det var sådan, man smadrede ens disguise, eller om han bare troede, der stod en potteplant, han lige kunne smadre på nogle mats. Jeg ved ikke helt. Det sjoveste ved det, det var klart mit aim. Det var sådan en blanding af det hele. Mig, der panikkede og prøvede at skyde, og så ikke ville skyde, og så ville bygge. Ja, det var... Ja. Det gik! Okay, jeg har 4 HP. Okay, what? Ej, hvor er han heldig! Ja, han dør så nu. Forhåbentlig. Yeah. Det kunne være, jeg skulle skifte style egentlig. Det kunne være, det vil hjælpe. Det må jeg simpelthen huske næste game. Hvad er det for et pushy move, det der? Det gør man ikke, det der. Så må vi dø ham den anden. Altså, hvad fuck? Oh. Oh. Det er ikke meningen, det der. Nå. Altså, man kan ikke starte en pickaxe fight, og så bare løbe væk. Altså, hvad er det for et move? Det er i hvert fald et pussy move, det synes jeg. Det er regel nummer 1 i Minecraft. Skide godt. Det må være regel nummer 1 i Fortnite. Det er, man skal, hvis man starter en pickaxe fight, så skal man sgu gøre den færdig. Så må man dø i processen. Det er hvad det er. Det er også voldsomt med en RPG af spawn. Men jeg klæder det ikke. Fuck. Det er set før. Nej. Han døde også. Okay. Dang it. Ej, jeg glemte at skifte style. Ja, jeg kan se bedre lige den originale, men vi prøver da lige. Så hun ligner bare lidt mere sådan Captain Marvel med det her gavn, ikke? Og så er Captain Marvel blevet så blond. Ja, jeg kan bedre lige den originale, men nu prøver vi lige. Okay, det var ikke meningen. Jeg vil smadre væggen. Fint tidspunkt at ætte på. Tak. yes, det tager vi med. Au, he not dead. Altså virkelig, hvorfor skader han tag ikke mere? Godt. 22 4 gange eller sådan noget. Hvad fuck? Det kan godt tage... Okay. Det er måske alligevel... For lidt. Et eller andet sted. Jeg var lidt klar over, at jeg sad her. Men hvordan får hun lov til det? Ja, fuck. Der er den anden. Er du så lærer med den RPG der? Du er pisse irriterende.
Nej. Åh, det var skuffet. Og der er det bare en fordel at have sådan en dum gun der. Den er så strong at have med. Det er helt vildt. Ej, og så ham med RPG'en, der er med at skyde på mig, i stedet for ham der op. Han også flopper sådan. Okay. Ja, han har vundet. Oh, han har vundet den hele luft der. Og han så går af, og så er Nice Love Gunner flopper svært nok. Nå. Det var ikke lige i dag, at jeg skulle have et win. Jeg spillede bedre i dag, end jeg gør i går, synes jeg. Meget bedre, men jeg var sgu lidt uheldig. Så var der en RPG, der gjorde lidt ondt. Og ja, det er jo hvad der sker. Men ja, ganske pæn skin. Jeg foretrækker dog stadig klart den her style. Jeg synes, det ligner mere Wonder Woman, end den anden gør. Det kan godt være, at der kommer en ny film, hvor det er sådan derude. Det gør det, er der sikkert. Det er ikke sådan derude, den jeg har set. Jeg ved det ikke. Det er klassificeret som Wonder Woman. Så ja. Hvis du kunne lide videoen, trods at jeg ikke lige fik noget win. Det er ikke det vigtigste i hele verden. Det er der at have det sjovt. Og det havde jeg også. Det dels. Ja, men hvis du kunne lide den, så vil jeg gerne like. Abonner på kanalen, så kan du tage pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag. Bye bye.